46 år gammel, 1,93 høj, bosat i Odense. Stilling, multikunstner. Her er Jørgen Andersen. Nå Jørgen, du er multikunstner, som du med stolthed selv kalder det. Men hvad indebærer en sådan titel egentlig? For spændende, det er det jo. Multikunstner, ja. Det er jeg. Jørgen Andersen, multikunstner. Ja. J.A. Jørgen Andersen. Ja til livet. Ja til kunsten. Mit liv er som et potpourri. En fusion sammenflettet af flere begivenheder til et utopisk individ, der er Jørgen. I dag har jeg stablet en mindre finansiering på benene. Du ved, sådan lidt til folket. I det udfordrer jeg J.A.'s KKK. Kulturen. Kunsten. Kapacitet. Jeg skal lige hjem efter nogle remedier, og så mødes vi nede i byen. Se! Deltag! I hvad? Lyt! Oplev et sanseindtryk uden lige! Hjem til en dyb grøn stilhed, hvor regnen synger, og havens solsort gynger på våde grene. Hjem til det land, hvor du aldrig er alene. Betragt! Det er gået over al forventning. Et sandt overflødighedshorn af kunstnerisk udfoldelse. Udfordrende. Skidegodt. Skidegodt, du. Nu skal vi bare hjem og sprede den gode stemning. Hvad, Niels? Ja. Nå for satan! Så er det brev til herren i huset. Måske man har vundet i lotto, eller et eller andet kvindelige fans vil sende sin lidenskabelige anerkendelse. Sikkert. Niels, læs op, din dovne hund. Dovne? I det mindste så betaler jeg min regning. Bare læs nu bare op. Den ene halvdel, det er regninger. Den anden halvdel, det er reklamer. Bare læs op. Det er, hvis der er en, der har brug for en bookmaker, der er til den der økonomi, var. Bookmaker? Hvad? Det hedder revisor, og jeg har tjekket den. Regningerne er til dig. Satan. Nå. Som brødre vi dele, Niels. Så lad være med det. Gå væk med det kamera, jeg gider det ikke. Det betaler sig fint. Ser du, det handler alt sammen om kunstens udførsel og præsentation. Se mig for eksempel. Jeg bor i midten af Danmark i en flot penthouse-lejlighed. Jeg tager en dag ad gangen, og pengene, du, de er i hus.
Altså spørgsmålet er, hvordan han vil tage det for... Ja, altså vi bliver nødt til at have en sikkerhed. Altså han er fin nok og sådan, men... Men kan vi virkelig være sikre på, at han er god for pengene, tænker jeg? Altså spørgsmålet er bare, om vi bare skal komme med en mindre opfordring eller sådan noget. Ja, vi skal ikke tage en mindre opfordring seriøst. Jeg tror, vi bliver nødt til at sige det til ham, som det er. Så det er halvdelen af pengene, der er tale om. Altså, at vi får den ene halvdel nu her, altså først, og så får vi så den anden halvdel efter alt det der, med, alt det der klipperi og sådan noget. Er det med dig? Ja, okay. Ja. Prøv lige at slukke kameraet. Prøv at slukke det, altså, for det skal du ikke filme. Vi skal lige bruge det sådan. Ja. De herrer. Som vi alle ved, er penge relative. Det er blot et produkt af et monetært styrende samfund, som vi alle sammen lever i lige nu. I at det anarkistiske samfund i virkeligheden vil styre, når det kommer. I kan være en del af det her. Fint. Så betaler vi nu. Og det er så fint, det passer med lyset, og der er ikke sådan vilde skygge og sådan noget. Det er nemmere med det, tror jeg. Yes. Så vi er good to go? Vi er klar. Okay, fint nok. Fanden varme til lyset, den er også kvart over 6 nu. Jeg henter på den. Ja. Skynder mig for at snyde. Ja. Vi er klar til at filme, så yes. Så du kommer... Så er det der sådan midt på, ja. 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 Yes. Nå, Jørgen. Hvad synes du så er dit bedste og største værk nogensinde? Altså, det er jo ikke uden grund, at man har valgt mig som værende. Vi er nødt til at lære på plads nu. Vi står lige og filmer, Niels. Vi er lige ved at filme. Jeg er lige glad. Det er vigtigt, det her. Vi stopper lige her. Vi slukker lige. Vi tager lige en pause. Prøv at høre her. Niels, du bor i min leje. Jeg spiser min mad. Og nu skal jeg også til at betale for dine projekter her. Du får ikke en krone, før du begynder at gøre noget for det. Niels, for helvede. Tag det roligt, mand. Det er bare lige snart den her film kommer ud, ikke? Så kommer det. Altså, så sker der noget. Så er jeg oppe igen, mand. Altså, Niels, det er det kunstens verden. Drop nu din pis, Jørgen! Drop nu din pis! Du kan jo betale de mennesker, og så har jeg jo ikke en krone! Niels, så vær for helvede, mand. Er du sindssygt? Du kan jo betale de mennesker! Hold kæft! Papir her. Jørgen! Hvad er du kraft? Jørgen, hvad er det her for helvede? Jørgen, kraftede mig ikke. Kom nu for helvede! Det er ikke i orden. Prøv lige at stoppe en gang. Ring til ham. Ring til ham. Ring ham. Ja. Hallo? Hallo, han tog den. Han tog den. Er det ikke han? Det er sgu da ham. Der er han sgu da. Der er han sgu da. Jørgen, du bliver kraftedme her. Jørgen! I ved lige så godt som mig, hvor mange penge det her der er. Hvad så med de penge?